Den her serie er lavet i samarbejde med Fanix Hosting, fanixhosting.net. Halløj. Velkommen tilbage. Hallo. Halløj. Yes, det er far. yes. Sådan, så godt. Vi har mens Potter han lige lagget ud der, så har Molle og jeg været rigtig produktive. Og jeg har sådan gået og fået på det her til at se lidt pænt ud. Fordi I kender mig. Det skal være pænt. Jeg magter ikke det andet der. Så derfor så nu har jeg lavet det ind til sådan en lille gang. Og så har jeg lagt træen bagved her, fordi det var så slemt. Og så lidt med, man kan lave sådan nogle, på et tidspunkt ville man kunne lave sådan en facade til det her, ikke? Mm-hmm. Ja. Super. Men lige nu, der skal vi bruge det til maskiner hen ad vejen her. Så. Ja, det er det, ikke? Altså, det dem, og dem kan man vel bare sætte på her, kan man ikke? Jamen, du kan se her, det er den her Buildcraft en. Du kan se, den her får strøm her fra Electrical Engine. Der er sådan en lille turkis stråle. Ja. Der så power den her pulverizer. Og hvis du når man, så når man laver, ja, så kan du se, at den tager ovne og laver det om til dust. Så nu min mission, det er at lave sådan en ovn, hvor den så hopper derover og laver dem om til bars. Simpelthen. Nå, så det kører ud af det her røde hul. Det gør den nemlig. Ja. Rød, det er output kan, og blå. Og du kan selv sætte output og input. Ja. Det er jo de er fucking smart, de skiner der. Så man ville i teorien kunne sætte en hopper her på det blå, ja, og så fylde den med ores. Ja. Det var smart. Rigtig, rigtig smart. Så det skal vi også lave. Men kan man lave sådan et sorteringssystem? Ja. Ja. Det er noget, der hedder Diamond Pipes. I ved jo, hvordan jeg har det. Ja. Prøv at du kan få sådan noget ME, som er sådan noget, hvor du gemmer det på et sted, og så accesser du bare alt dit inventory space på en maskine. Det er godt, jeg skal kunne gøre det her pænt. Har du mere træ, kan du så ikke gøre det pænt? Nå, du har lige brækket en masse træ op, og ja, tyvstjålet det. Tyvstjålet? Nej, jeg var faktisk så jeg ved ikke, om det her det giver mening, men den spytter jo træ ud, og saplings og æbler. Og jeg ved ikke, om harvesteren, eller hvad hedder det, planteren kun kan tage sapling. Det vil jeg håbe, at den kun kan. Det kan den ikke. For helvede! Den tager også 3. Fuck, jeg skal ud og bruge clay, mand. Ej, magter det ikke. Jeg har lidt clay. Hvor meget skal du bruge? Jeg skal bruge til 2 stones. The fuck? Der ligger 5 her. Hvad er det, der lukker der? What? Har vi diamanter? Nej, det tror jeg ikke. Og så ligger der ja, det gør masser af clay. Nice, mand. Tak skal du have. Det var spændt. Ja, så har vi et lille problem her. Men det er ikke bare noget med, at den kører ud? Lad os lige se en gang. Jo, men vi skal have et filterpipe, og det er jo diamond, vi skal bruge det. Ja, hvis vi nu siger, fuck, at den behøver ikke føde den der. Og den kan vi gå ind og putte i manuelt, indtil vi får lavet det andet der. Bare rør den vej, jo. Ja, lige præcis. Så alt det træ, der er, det var smadret, ikke? Det er... Det er faktisk mest sand. Jeg havde lagt guld her. Det er godt. Nu kan jeg ikke komme derned. Jeg håber lidt, at ham der har lavet... Wow, what the fuck? Der er spyttet det hele herovre, Brian. Wow. Bare en hopper derovre, hvis det ligger herovre. Sæt nogle barrels her, så noget træ, måske. Kan man bare smadre det her rør, og så ja, så vil jeg lige prøve at sætte det. Bare lige for at fatte det. Okay, så den spytter det ud, det kommer ned her. Ja. Så sætter den sådan, og sådan. Der står den der jo. Det er derfor, jeg gjorde det op i loftet, ja. Jamen, det er fordi, man kunne nemlig ikke komme ind. Nu spytter den sapling ud også, og æbler. Og træ. Og æbler. Altså, vi skal have 3 barrels til det der. Jeg skal lige prøve at overveje det her engang. Hvordan jeg lige gør det bedst. Med penis. Hvordan laver jeg det her rør? Du kan køre det igennem væggen her. Den er væk, og så ud her. Hvor er det, så gør vi det. Du er shit. Lad os da bare gøre det lige her. Skal vi ikke gøre det her lige her? Nej. Ikke lige der. Er du sindssygt. Så for satan. Hvordan laver jeg det rør her? Jeg har mere af det. Du laver det med at sætte guld på hver sin side af noget glas. Nå, okay. Altså sådan
Ja, jeg tror godt, jeg forstår, hvad du mener. Okay, vandret linje. Guld, glas, guld. Godt. Hvis du vil lave træpipe, så er det... Vand, tre. Nej, glas, tre, glas. Hvis det er stenpipe, så er det... Get the drift. Ja. De alle sammen er smarte. Og så alle engines, de laver sig også på samme måde. Et eller andet materiale oppe i toppen. Glas. Og piston. Og to tandhjul, som er lavet det materiale, du lavede oppe i toppen. Og den skal komme ud. Ja. Ja. Nej. Kan du ikke bare putte den ind i væggen her? Jo. Jeg bare lurer, hvor det er, jeg skal være. Det her. Okay. Wow. What the fuck? Hvor fanden er jeg? Nå, der. Der var lige noget language. Jeg synes ikke, den virker, den hopper her. Det er fordi, du har sat den forkert. Hvad er det? Pege den ned, hvor den skal være. Jamen, det kan jeg. Ja. Samle op, jeg har ikke noget inventar. Du shift. Sådan der. Ja da. Ligger vi det her? Og hvis du giver lige at gå en der længere ud. For... Du har den her, ikke? Jo, den sidste pakke der, fordi så kan vi lave et der. Har du flere, har du mange rør, eller? Jeg har to. Og du har connectet hele, eller hvad? Ja. Lol, prøv lige at se her, Brian. Vi skal faktisk bruge to. Nice. De der æbler, du lige fik, kan jeg ikke lige få nogen der. Bare gå ind. Så for at få det her til så pænt, så skal vi den der. Så potter, hvis jeg sætter en kist her, så går den der vel automatisk ud, der gør den, ikke? Så den til orange. Ja, orange, ja. Yes. Det er sgu da meget godt, det her nu. Ja. Ja, Brian, han er... Han er dirty. Han er dirty. Jeg er dirty, det er hvad jeg... Det er dirty. Og han ser så pænt ud herinde også, eller hvad? Det er altså, når man kigger ind, så skal man... Nå, okay, på den måde, ja, okay. Fik jeg en ny ind der, hvor er det underligt. Hvad svarer vi ikke nu? Så! Er der fandme styr på det, gutter? Okay, den har altså, den har 51 saplings lige nu. Klarer sig. Hvad fanden? Jeg har vist det ikke, nej. Touch. Ja. Efter ser vores kælder højteknologisk ud allerede. Ja. Oh, jo. Hold da kæft. Det ser da hyggeligt ud, det her. Ja, det får noget hjælp. Ja, der sker allerede noget. Nå, okay, så den her. Din polarizer, den knuser lortet. Ja. Den er det her ned, og så går det over i det der powered furnace. Yep. Den burde få to nu. Hvad? Ja, der er bare ikke så meget strøm til det. Nej. Jo. Vi skal have lavet noget strøm, mere strøm, tror jeg. Ud automatisk over. Vi skal lave det der charcoal, men det er nok tre til lige pisse. Hvorfor suger den ikke mere strøm, den her? Kun suger sår så meget, men jeg ved ikke, hvorfor den ikke suger. Fordi det er jo kun én engine, jo. Ja, det er ikke en, det er ikke den bedste engine, man kan få i hvert fald. Okay. Nok en start engine. Hvis du styrer på engine, så kan du se, hvor mange der er. Ja, hvis det ser. Wow, der, der er 3, 4. Der er 13 engines. Den der clockwork engine, det er sådan et, du skal trække op. Den er sådan lidt, den kan vi lige så godt hoppe den over. Den er faktisk god nok til at starte med. Ja, men der skal du bruge guld. Det har vi også, men den er bare lidt... Nu har vi jo strøm, der sådan kører. Den producerer lige så meget, som den der gør. Ja, nemlig. Øjst. Jeg er lidt spændt på, når det lort, det kommer ud, hvordan den så håndterer det med de her barrels. Den commercial steam engine ville være nice, men den kan vi heller ikke lave lige nu. Hvad siger du? Jeg siger, jeg er lidt spændt på, hvordan den håndterer de her barrels, om... Den putter de...
bliver den kiste, eller så bliver den bærelige låst til 3, og så går den derover i den næste låst til den næste. Men jeg ved ikke, om vi skal lave en etage mere nedenunder, og så have kisterum dernede måske. Var det ikke det, vi var i gang med her? Var det ikke det, du var i gang med her? Er det det, du vil lave hernede? Jamen det kan da godt være, det er det, der skulle være her. Det kan jeg ikke huske. Ja, fordi så kunne vi jo gøre sådan, at den henter de her ting, vi den laver heroppe, ned i nogle pipes, og så ned i nogle kister dernede. Ja. Det kunne man jo godt lave. Ja, helt sikkert. Men skal jeg bare begynde at grave lidt ud, så? Begynd på kisterum, eller hvad? Ja. Vil du styre det, Brian? Hvordan vil du have det? Det vil jeg gerne. Jeg bruger noget bedre værktøj end det her lort. Du bruger den der klo, ikke? Jo, det gør så. Oh my god. Og så tænker jeg bare lige sådan, hvad hedder det, et par blocks ud her, og så rundt om, og så den var igen. Men så skal den så være synkron, ikke? Forstår du? Forstår du? Jeg fjerner bare alt det jord der, fordi det bliver der. F hvor det blæser, mand. Okay, hvordan skal den gå? De to skulder. Jeg skal bruge noget værktøj. Jeg skal bruge noget ordentligt. Jeg magter ikke det der... Okay. Hvor jern, der ligger jern i den her gisse nede? Jamen, jeg tror, jeg starter ned her, hvad er det, ikke? Jo, der er masser. Du må også lige lave en jern. Oh my freaking god. Klokken er ved at være klokken er over 3. Folk på Fyn er blevet godt. Lad være med at gå udenfor efter klokken 3. This is... Alle butikker i Haderslev er næsten lukket. Du bliver til en orkan senere jo. Ja. Snakker de om. Bodil. Jeg vil fandme ud af lege i den, hvis det bliver... Det? Hey, GoPro. Jeg har en fitnessbold og en slow motion kamera. Det er fucking sjovt. Skal du gøre den nøgen? Det kunne fandme være sjovt. Det er sådan en del at flyve i... Så skal du lave en Potters version af Wrecking Ball videoen. Ja, yeah, fuck, det kunne være sjovt. Har du set Steve Cardinals? Ja, jeg elsker Steve Cardinals. Han er fucking nice, når han laver videoer. Genial. Har du set Songs Villa 4? Jeg kan ikke huske det, jeg har set så meget. Got a Lamborghini! A Lambo! Oh, get him, Steve! Oh, he's getting it! Fuck. We gotta get stupid! Okay, så tænker jeg... hvad skal vi sige? 4 blocks ud i siden her, eller 5. Er nok meget godt egentlig. Og så ja, bare... 5, så bliver det... Derudad. Ja, så kommer det til at se pænt sted. Du vil sige... 1... 2... Ja, ud selv, eller hvad? Ja... Skal lige se, om vi er enige. Det var vi sgu. Hey. 5 herud, også på den anden side her. Ja. Bare helt vandet om til, eller hvad? Ja. Og så skal den bare stoppe, hvor rummet stopper her. Ja, eller den kan godt køre længere end det, tænker jeg, for der er vi under vandet jo, burde vi være. Hvor langt siger I, ja. Når det er den vej? Eller hvad? Hvad siger I, at den vej ind her? Ja, lige præcis, og så bare mok herude af. Men potter lige ved at prøve at se, om man kan finde ud af, hvor hjørnet er, vi hvor er hjørnet en, er. Vi er en bredere end hjørnet, end huset. Okay, nå, det er fint nok. Ja, jamen, det er fint nok, det er bare... Jeg siger det bare. Ja, jeg siger det bare. Og så bare fucking langt ud her. Ja. Det er, du kan mødes med Potter eller andet sted derude. Vi tager jo ikke samme vej, jo. Nå, nej, han graver hen imod dig. Nå, ja. Nå, vi er jo sammen. What the fuck? Ja, der kom lige lag der. Lige det var ikke så slemt, som det var i går, men... Hvordan ser du ud med tiden egentlig? Tror ikke, det er snart ved at være... Ej, der er lidt tid endnu. Nej, det er der faktisk ikke. Det går fandme stærkt, synes jeg. Det er det, når man er i godt. Det er når man spiller med mod, så tror jeg også, at kvarter måske. Hey, Molle. Hey. Ja, til, stop. Du er meget langt nede, Molle. Du er et lag. Ja, men jeg er lige et lag længere nede. Faktisk, det er jo smidt bare koblet. Vi skal jo alligevel have gulv, jo.
Ja, men gulvet ligger her. I det her lag, jo. Det her lag, ja. Ja, det er rigtigt. Nå, så skal jeg lige en gang. Men hvis han er, hvis han er minet det hele, så er det jo fint nok, jo. Ja. Så kan vi alligevel have plads til gulvet. Ja, men det er rigtigt, du siger. Never mind. Ja, gulvet skal være der. What the fuck? Jamen, hvad er tiden gået, er det, vi siger? Bum. Jamen, det kan vi sikkert godt sige. Ja, og Potter, han er stadigvæk super. Potters computer er ikke fucking røget ud af vinduet eller andet, på grund af Bodil taget. Fuck Bodil. Fucking Bodil, så. Ja. Men i hvert fald, tusind tak, de I ser med, altså. Ja, det er død lækker. Det er død lækker, ikke? Det er vi bare glade ved. Ja, og indtil næste gang. Hej. Hey, jeg håber, I har nydt den her video, og prøv at klikke på subscribe derovre, og du kan følge hans Facebook og Twitter. Jeg håber, I nåede videoen. Hej.